Hej, jeg vil lige prøve at sammenligne hårdheden af en Meluna Classic størrelse medium, som jeg har her, med Yuki Soft. Som du måske kan se, så er Melunaen en anelse blødere. Yuki Soft er også fremstillet af silikone, hvor Melunaen er TPE, og det er et mere spændstigt materiale, så den har altså væsentligt mere modstandskraft og folder sig lettere ud. Selvom den ser nogenlunde samme ud i hårdhed, så vil jeg sige, så er den altså en del fastere. Så har vi en Yuki Classic, og den er lige i pose, fordi jeg havde ikke en demokop. Den er stenhård. Det er den altså. Så har vi Meluna Sport. Den er lige så hård. Og hvis jeg sammenligner Meluna Sport med Yuki Classic, det er lidt svært, så er det lige før jeg vil sige, at Yuki Classic er den allerhårdeste. Så jeg håber det hjalp.